Så lykkedes det endelig at få Gita ind i studiet her, efter hun er jo midt i en turné med foredrag omkring sin nye bog. Så Gita, jeg kunne egentlig godt tænke mig, at du fortalte lidt om tilblivelsen af bogen. Ja, bogen hedder Hjælp. En personlig historie om kronisk tungmetalforgiftning og hvordan man bliver den kvit. Mm-hmm. Og det har været en nødvendighed for mig at skrive den. Det er ikke noget, jeg sådan set har ønsket. Det er bare noget, jeg har været nødt til at gøre. Fordi situationen er så alvorlig. Og man kan tale om en bevidsthedsudvidelse, som er meget konkret, vi står overfor. Det er faktisk sådan, at dem, der indser de her ting, de har en chance for at blive raske, pesticidefri, fri af tungmetalforgiftning. Og hvis man ikke indser, at man er f.eks. er tungmetalforgiftet, eller at man ens celler er belejret af giftstoffer, hvis man ikke indser det, så vil man jo bare være kronisk syg. Mm. Og det er der rigtig mange mennesker, der er. Og rigtig mange unge mennesker, der er i dag. Mm. Og der bliver flere og flere børn, der også er det. Mm. Og det er en katastrofe. Mm-hmm. Jeg tænkte også, at din egen historie er jo ligesom den, der ligger til grund for hele dit arbejde. Jeg kan jo huske dengang, at du gik, eller da du gik, for det gjorde du nærmest ikke, men altså da du havde de her dårlige fødder, du kunne ikke få hjælp nogen steder. Nej. Hvad hedder det? Det arbejde, du startede på det tidspunkt, efter du var blevet helbredt og alt det der, ikke? Altså med skal jeg lige fortælle historien kort? Ja, det gør lige det. Det er sådan, det er svært at gøre den kort, men jeg forsøger at gøre mit bedste. Det er sådan, at jeg begynder omkring, hvor jeg bliver gravid for første gang, eller 36 år, begynder jeg at få nogle traumer, tror jeg, efter en meget alvorlig fødsel, og mit første fødte er født med nogle arm- og bendefekter, som heller ingen kan forklare. Ukendt kromosomtranslokation. Meget, meget, meget spændende, synes forskerne. Ikke? Men de kan ikke forklare det. Mm. Jeg har været utrolig sund. Jeg har ikke drukket en dråbe alkohol. Jeg har virkelig gjort alt. Du ryger heller ikke. Jeg ryger aldrig røget. Mm. Og så begynder jeg for eksempel første gang, at der sker noget der. Pludselig kan jeg ikke bevæge det ene ben. Og jeg tror selv, at det er traumatisk funderet. Og jeg tror på, og det tror jeg også rigtig mange andre mennesker gør, de kigger først på sig selv, og de føler sig skyldige, og de føler, at det er psyken. Mm. Man er psykisk syg, hvis man får nogle mærkelige symptomer. Mm-hmm. Især fordi, hvis lægen ikke kan forklare det, og lægen også måske siger, at det er nok psykosomatisk, det der. Mm. Ja, men så tænker jeg, så verden er jo utrolig. Yeah. En anden ting, der så sker, det er, at på et senere tidspunkt, der får jeg et jordbær i munden til en fest i Danmark, faktisk i Valby, og får, pludselig så svier det hele min mund. Mm. Det er et andet eksempel. Jeg bliver skræmt af, at det svier, det brænder, og jeg kan ikke spise noget. Og det gør simpelthen så ondt, så jeg tænker, jeg bliver kørt på skadestuen på Rigshospitalet. Mm-hmm. Og der beder lægen mig så om at stikke tungen ud. Og så siger han, jamen, nå, brænder det? Så siger han, kan du ikke se, at hele min mund stod som i flammer, følte jeg. Der er overhovedet ikke noget vej med din tunge. Og der bliver man sådan lidt rystet. Fordi man... Du kunne mærke noget, men der var ikke noget galt. Meget alvorligt kunne jeg mærke noget, men der var ingenting galt med lægens øjne. Ja. Og så bliver man bange for at blive stemplet som psykisk syg. Så skynder man sig lige ud igen. I går til det foredrag, jeg var ved Odense, der var der en mand, der sagde, han sagde, men hvordan kom du af med den brænde? Så sagde han, det tog 3 måneder, hvor jeg kunne spise 3-4 ting, altså som ikke brændte. Mm. Avocado blandt andet, for eksempel. Så ved jeg ikke, det forsvandt lige så langsomt. Han har haft det i 6 måneder. Mm-hmm. Der er andre mennesker, der går rundt med de samme symptomer, som ikke tør tale om det. Mm-hmm. Jeg havde flere og flere symptomer, der kommer tættere på, og jeg har også haft, hvor jeg ikke kan løfte min ene arm osv. Så begynder min knæ at hæve op det ene knæ. Jeg kan ikke bøje mit knæ næsten. Det hæver op, det går ned i anken, det udvikler sig videre ned i foden. Mm. Fødderne begynder at blive røde, blå. Mm. Små pølser af tæer, der strider ud, og røde, blå, og det ligner en...
i en drankers fod, faktisk. Mm-hmm. Som om vi bliver forbrændt. Og, ja. Og det over en nat, så er det over i det højre ben. Og det er sådan noget, der er ret skræmmende, fordi man ved ikke, hvad der foregår. Og man tænker, det må være min psyke. Og jeg er jo lydterapeut, så jeg har jo været vant til at kunne klare alt med lyd. Mm-hmm. Og jeg så det også som et, ja, det må være en udfordring, det her, jeg skal kunne klare det her. Jamen, må jeg godt lige spørge dig om, hvorfor synes du selv, at det kunne være noget med psyken, hvis der, du kan se helt konkret, at dine fødder svulmer op? Fordi jeg tog til læge, og alle blodprøver er normale, og de siger, at der ikke er noget i vejen. Mm-hmm. Fordi når blodprøverne er normale, så er der ikke noget i vejen. Mm-hmm. Og jeg troede på det, fordi jeg blev skilt, så tænkte jeg, det kan da godt være, at det er psykisk, ikke? Altså, man tænker altid først... Altså, det er en reaktion, simpelthen. Ja, og på et eller andet tidspunkt må jeg også ud og tænke, du healer, og du hjælper folk. Det kan være, det er et eller andet med energi, når du skal... Mm-hmm. Ja, et eller andet, der brænder, ikke? Altså, mm-hmm. Så sker det, at jeg opdager, at jeg kan ikke synge mig selv fri af det her. Mm-hmm. Min egen teknik virker ikke. Mm-hmm. Og rent fagligt interesserer det mig også. Hvad nu, hvis der kom en klient med det her? Ja, ja. Der er ingen, der ved, hvad det er. Så begynder jeg efterhånden at få mistanke om, at det kan være en forgiftning. Mm-hmm. Og det siger jeg så til lægen, men lægen indrømmer ikke, at der ikke findes en test for kronisk tungmetalforgiftning. Hun lader mig vente på at få en henvisning til Horsens sygehus 2 gange et halvt år, hvor jeg har ventet, og jeg ikke får en henvisning. Til sidst så siger hun, at jeg tror ikke, det var så vigtigt. Hun har sat mig bagest i køen. Så forstod jeg, at hun troede, jeg var psykisk syg. Fordi jeg havde sagt, at jeg havde brændt i mine fødder. Så nu holdt jeg min mund over, fordi jeg skiftede læge. Jeg turde ikke sige noget med, at jeg troede, at jeg var kronisk tungmetalforgiftet. Fordi så bliver man bare et eller andet set på, som om man er dum oven i hovedet. Men hvorfor egentlig det? Og det er det, som jeg satte spørgsmålstegn ved den her bog. For jeg var tungmetalforgiftet. Jeg blev hjulpet. Jeg må jo ikke sige navnene på dem, der hjælper os, fordi de bliver forfulgt af sundhedsmyndighederne, mm-hmm. tilsyneladende. Jeg troede, det var løgn, men det gør de altså. Men du fik så en afgiftning? Ja, ved hjælp af nogle læger, som arbejder undercover. Mm-hmm. Det medicin, det fik du heller ikke i Danmark, jo? Det er nemlig forbudt i Danmark. Ja, det er klart. Det har været tilladt, men det er blevet forbudt, efter folk begynder at blive... Altså, det er jo for langt ude. Ja, det må du nok sige. De forbyder medicin, som hjælper folk med, som har kronisk sygdomme, til at blive raske. Mm-hmm. Jeg kan sige, at alle de der autoimmune sygdomme, som man siger, man ikke kan, man kender ikke hovedårsagen til, der er synd, at de ikke kender hovedårsagen til. Er der overhovedet nogen, der interesserer sig for hovedårsagen? Mm. Nej, fordi så skal folk have, så skal de ikke have medicin mere, jo. Så bliver de raske. Mm-hmm. Det er, men altså, man skal jo have medicin for at blive afgiftet, jo. Ja, det og skal kunne, man. Den kunne de jo lige så godt... Men den forbyder de. Jamen, hvorfor man? Det ved jeg ikke, og det er ikke mit ansvar at svare på. Nej, det er jo klart nok, men jeg tænker jo bare, at når der nu er noget medicin, altså det er jo direkte nogle piller, man kan tage. Jeg var rask efter 4 måneder på de piller, mm-hmm. og der var ingen holistiske metoder. Det her, det er også en brobygning mellem lægeverden og det holistiske. Der findes nogle holistiske metoder, der kan hjælpe. Vi kan afgifte os med mildere måder osv., mm. men hvis vi skal ind i cellen, og det sidder ind i cellerne, for vi arver det her fra vores mødre, og måske også fra vores fædre, er der også nogen, der mener. De giftstoffer, vi får ophobet i vores krop, de kommer videre ind til næste generation. Og næste generations glas er fuldere end morens, mm-hmm. og det er derfor, at mange børn ikke kan tåle at få sådan en shot, hvor de lige har puttet lidt glyfosat i en vaccine, ikke? Mm. Eller aluminium til som konserveringsmiddel. Mm-hmm. Ja. Det er da klart, at en baby ikke kan tåle det, hvis den i forvejen kommer ud fuld af stoffer. Ja. Men de stoffer, de eksisterer ikke i vores sundhedsvæsen, fordi man ikke vil se dem. Mm-hmm. Jeg skal lige spørge dig om noget. Da du fik den test, ja. Og det kunne se sort på hvidt, jamen du er... tungmetalforgift, du har for meget bly og for meget kår. Ja. Så henvendte du dig til den samme specialist, som var ved at erklære dig psykisk syg. Hvad sagde han så, da du sagde, her, værsgo? Jamen han havde først erklæret mig psykisk syg, men da han så så mine tæer, så kunne han jo godt se, at der var et eller andet helt galt. Og det var en meget, meget spændende for dem, synes de. Fordi mine blodprøver var meget kedelige. Nå. Så der var 7 speciallæger over, og jeg fik hele testen. Mm. Og så fandt de ud af, at jeg havde en aktiv borrelia. Mm-hmm. Men borrelia går sammen med tungmetalforgiften, for en borrelia kan ikke komme igennem ens immunforsvar, medmindre man også er forgiftet. Og det er nogle, der er forskere, der har fundet ud af, men de kan ikke finde ud af at
kommunikere med sundhedsvæsenet. Men jeg skal lige høre, hvad sagde han? Hvad var hans reaktion så, da du viste ham? Først svarede han slet ikke. Så ringer jeg til ham efter ferien, sommerferien, for at være sikker på, at han lige... Hvad siger du? Han har jo været så interesseret i den her sag. Og så kommer der en, hvor den er næsten op i det røde felt med bly. Så siger han bare, jeg har ikke noget at sige. Og han havde jo siddet med og skåret ud bogstaver til mig. Du er ikke tungmetalforgiftet. Sådan han sidder og sagt, det betyder sig. Du lukker du munden omkring det der. Så siger han sådan, at det er fordi, han ikke ved noget om det. Ja. Men altså, han er ikke uddannet i det. Jeg tænker jo... De bliver ikke uddannet i det, lærerne. Nu er alt det her snak om psykisk syge og sådan noget. Men altså, jeg synes jo, når jeg har været på sidelinjen af dit arbejde her, og fulgt det, mens du har skrevet bogen og lavet research osv. osv. Og det, der har slået mig, det er, jamen altså... at det er ligesom om systemet og mange af de mennesker, som arbejder i systemet, har så travlt med at sætte diagnoser på alle mulige mennesker med psykiske sygdomme og her og der. Og overmedicinere altså, dem på noget, de overhovedet ikke fejler. Man kunne frygte, at det var omvendt, at der faktisk er psykisk syge mennesker, der sidder derinde, som altså åbenbart er fuldstændig kørt i ring. Altså, hvad mener du? Jeg mener, at de mennesker, som sidder der, de er ikke voksne til at sidde der. De må jo selv være syge på en eller anden måde. Det er da udtryk for en eller anden, at systemet er sygt. Der er noget galt med systemet, og altså, det var det, jeg fandt ud af ved at gå... Jeg blev nødt til at gå tilbage historisk. Jeg har slet det flere gange, det skal ikke være sådan en stor bog. Men jeg blev nødt til at gå tilbage historisk for at se, hvem har skabt vores sundhedssystem. Det har amerikanerne. Det har Rockefeller. Og hatten af for Rockefellers geni, som... han har virkelig lavet en genial handel der, fordi han har... Alle de oprindelige behandlingsmetoder, de er blevet kaldt for alternativ. Og det får man så ligesom lidt langsomt folks bevidsthed vendt over, at det er alternativt. Altså jeg er selv meget overrasket, gud, at de oprindelige var kiropraktik helt tilbage før de almindelige lægestande. Homeopati, det er jo elgammelt. Og så begyndte jeg at tænke, at vi er lægeplanter, og det må man ikke skrive, hvad de er gode for. Altså for eksempel i Danmark, vi må ikke skrive det. Nej. Det er lægeplanter, der er brugt i tusindvis af år. Ja, bevist deres brugbarhed. Ja, så det vil sige, at der er blevet kørt et system ind, som vi, også jeg, jeg elsker sundhedsvæsenet. Det her, jeg har altid stolet 100%. Jeg troede også på, at jeg kunne få en test for det her kronisk tungmetalforgiftning. Det var da i hvert fald, jeg troede på lægen. Men min tillid, den har fået et skud i benet. Jeg blev skudt i benet. Jeg fik at vide, at jeg skulle gå med, jeg skulle have binyrebark på mine ben. Resten af mit liv fik sådan en kæmpe stor tube, og så skulle jeg have store brune bandager op om mine ben, fordi jeg havde taget så meget skade af de 7 år med betændelsestilstand i mine ben. Altså det er jo sådan set udtryk for en primitiv måde at tænke på, kan man sige, når man egentlig møder det der, ikke? Altså, jeg har meget stor respekt for læger og sygeplejersker, og jeg synes, de gør et kæmpe arbejde og omsorg osv. Det er ikke dem, jeg prøver at ramme. Det er det system, som står bag det her. Men du må jo indrømme, der er åbenbart læger, som ikke tager deres lægeløft alvorligt, hvis det er, at de går industriens ærne frem for patientens. Det skal jeg ikke dømme om. Jeg kan kun sige, at de er blevet uddannet til nogle ganske bestemte ting. Jo. Og medicinalindustrien, Rockefeller, han havde en fuldstændig klar strategi om, at han vil sælge medicin, og lægerne skal sælge den medicin. Ja. Det vil sige, at lægerne har folk tillid til, og så bliver deres lægernes tillid bliver faktisk misbrugt til systemet for uddannet. Men lægerne har fandme også lov til at tænke sig om. Altså, de har for fanden også. Men ved du hvad? Det er der mange læger, der har. Ved du hvad? De bliver fyret. Ja. Men så burde man jo stå op for lægeløftet. Hvis man har aflagt et lægeløfte, så bør man da stå op for det og sige, prøv at høre her, det er i strid med mit lægeløfte, sådan og sådan og sådan. Ja, det er der mange, der har gjort, for eksempel i USA, og de er blevet dræbt. Ja, men det her, det er Danmark. Det håber vi ikke, vi bliver i Danmark. Nej.